sidde sammen og vække om den her video. I den her video er det en påskevideo, hvor vi puster påskeæg, og så tegner vi dem på bagefter. Og det tror jeg glæder mig til, og det burde nok, skal nok gå hyggeligt. Og ja, men jeg er også bare kommet i gang efter det for det her snak. Locked onto the phone. Tak for at smøre håret på Kjell Jelmi, det er sådan meget gerne, jeg kunne give den, og så gå ned i kommentaren, hvis ja, vi kan godt kunne give det her påskevideoer. Og så selvfølgelig, jeg ikke, hvis jeg gerne vil have mere, fordi det skal nok komme mere, især i her i påskeferien. Jeg kommer i hvert fald en pynt op her i weekenden, så det skal nok blive spændende at pynte op. Og jeg synes, det var meget hyggeligt, og ja, håber også på, at I synes det, og det var en så spændende, hyggelig, kreativ påskevideo, så jeg kan med påskestemning i den her jet kedelige dagen og tid, hvis vi kendte. Men ja, husk også at være en sko pæn og snakke pæn, og husk at passe på hinanden derude, så vi hurtigt kommer i skolen, og vi hurtigt kan få det til at være normalt igen, fordi det savner jeg virkelig, og det er ved at begynde at være kedeligt. Og man føler det hele til det samme og det samme, man laver næsten hver dag, så når vi prøver på at lave en anderledes noget her i ferien, prøver vi på at lave noget andet. Når skal jeg jo måske noget andet, men ja, vi håber, og vi prøver, og vi gør andet, hvad vi kan, og det håber jeg også på, at I gør. Og ja, som tusind tak for, at I er de kære, søde fynier, jeg har, fordi I giver mig så meget kærlighed. Jeg er ikke med det samme video, når jeg kommer op, og skriver nogle gange nogle kommentarer, som ligger så tit, men så er det kommer og giver mig nogle søde kommentarer nogle par gange, og nogle gange med mig, det synes jeg er ret, det er ret sødt, når jeg lige pludselig kommer en besked, hvor der står god video, eller god, god
du er en god YouTuber, eller andet. Altså, det er meget hyggeligt. Som jeg var 17, når I skriver det til mig. Men, ja. Vi ses igen på mandag, hvor det nok er den der pynt op video kommer op, så glæder jeg til det. Så husk at subscribe, hvis du er ny, hvis du ikke vil gå glip af, at jeg pynter op til påske. Fordi jeg glæder mig til det, og det håber jeg også på, at I gør. Men vi ses, hej hej. Jeg elsker jer.